Dette spil kaldes pyramidespil. Hver spiller får et tal fra 1 til 6. Øvelsen starter ved, at der spilles 1 mod 1. Træneren bringer bolden i spil. Så snart spilleren i boldbesiddelse skyder på mål, eller bolden går ud af spil, kommer en ny spiller fra hvert hold ind i spillet. Så det går fra 1 mod 1 til 2 mod 2 til 3 mod 3 osv. Efter afslutningen skal en ny bold komme hurtigt i spil, således at overgangen og omstillingen sker hurtigt. Fokuspunkter kan være 1. Funktionelle færdigheder. Spillerne skal bringe deres færdigheder ind i spillet, så spillet afspejler træningen. 2. I tilfælde af ulige antal spillere, kan en spiller deltage som joker, når der spilles fra 2 mod 2 og op efter. Husk at bytte rundt på spillernes numre.